Der filmer den. Godt. Prøv lige at se. Skønt fisk. Der er en med noget størrelse på alligevel. Den sgu nok, der gik en her. Så! Nøj! Kæft, mand. Den har kødsår det hele. Det hele. Der går en, der er større herinde, hva'? Prøv at løsne bremsen lidt. Og det er altså ikke særlig stramt. Der er faktisk ikke noget mere lige, så du løber stangen op, så er det nemmere at tage. Du skal lade være med at spænde ind af. Du gør, så du kan holde stangen op, jo. Så prøv at gøre det nu. Og så får trukket den. Skal du have halvanden sand? Til den der. Hvor er den? Hvad skal du få til at lige vende? Ja, fuck. Jeg må ikke fange den her igen. Er det højre eller venstre? Gør det igen nu. Det er en højre hånd. Okay. Skal jeg tage den så? Nej, jeg skal nok tage den. Ja. Ved du hvad, jeg tager sgu en egen, jeg har en. Ja, prøv at fuck, man, vi har haft en fight på snart 3 minutter. Nu prøver vi. Det er i hvert fald 5 minutter inden. Havde vi et minuts tid? Den er ikke tilfreds med, den skal op. What, Sylle? Skal man sige. Prøv lige at se, man. Prøv lige at vente om på den anden side. Der har den sår. Hold kæft, mand. Du er den grim. Der er ikke pænt. Ja, men det sår der er den fandme. Kom her. Det er ligesom en pil. Gå til gælder. Prøv at se såret der. Det er en af hunderne, der har været efter. Skal jeg stoppe filmen? Nej. Jo, filmen skal jeg sgu da stoppe.